I Grønland så højt mod nord, jeg i en hule bor. Hver dag bringer sælen kort og breve. Skønt der er is og frost, får jeg min julepost. Med tegninger fra piger og drenge. December, du er så rar, hold mig nu ej for nar. Fortæl mig, om julemanden findes. Jeg har min kalendersang, den synger jeg dagen lang. Der er 19 dage til juleaften. Ja, 19 dage til juleaften. 19 dage til jul. Det betyder, at det nu ikke varer så længe, før end jeg måske skal hilse på julemanden. Ja, jeg bliver helt nervøs. Hvordan taler man til sådan en? Siger man, det glæder en lille trold uden horn at hilse på den bedste mand på jorden. det rimede. Eller siger man bare, jeg har været en sød lille trold hele året. Se selv, for jeg har ingen horn. Ja, jeg synes jo ikke, der er noget at prale af. Hej, Olle. Jeg troede slet ikke, at du kunne høre, hvad jeg siger, når du har høreværn på. Må jeg være fri? Jeg hører alt. Men hvad var det med ham, den nuttede julemand? Hvornår skal vi se ham? Ja, det er jo det, jeg er så spændt på. Kunne du ikke lige rette lidt på mit halsterklæde, så jeg ser lidt godt ud, når han kommer? Jeg vil jo gerne gøre et godt indtryk. Ja, for så får du gaver. Vidste hvad, så skal det passe. Nu er jeg jo i forvejen ret godt begavet. Nå ja, det havde jeg helt glemt. Men hvad siger du til at glemme julemanden et øjeblik og kigge lidt på en snemand? Bulli står parat derude til at fortælle os et nyt eventyr. Godt, trollerik. Start bare filmen. Og Kaj. Når en vinter slutter, må en snemand skys, der væver solens lys. Hvad vil ske med vores ven? Det han smelte bort, nu det er vor igen. I himmelen ved midnat laver månen sjov og plet. Med stjernerne blandt himlens skud til dagen ryger. Vinder månen, den kan se den lille mand af sne. Er ved at smelte, blæver det med trylleri. Ham om til Bulli. Det er ikke nemt at spille tennis med sig selv. Hej, Tennis Bulli. Er det din bold? Og den landede på min hat. Du kommer lige rigtigt, Bulli. Jeg? Ja, tag den her catcher. Nu kan jeg spille rigtigt. Men Tennis Bulli, jeg... Au! Jeg stopper. Hør her, det er for farligt. Spiller man ikke tennis hos jer, hva'? Nej, det spiller man aldrig hos os. Aldrig? Nej, det tror jeg ikke. Jeg har aldrig set. Vil du tro? Et land uden tennis, uden bolde, uden catcher? Og jo, der er catcher. Men så spiller man tennis. Nej, ikke rigtigt. Vi har dem på fødderne. På fødderne? Ja, for at kunne gå i den dybe sne. Aha. Men ved man, hvordan man surfer hos dig? Forstår I, det er slet ikke ligesom her hos os, der kælker man, står på ski og skøjter. Kælker? Skøjter? Hvad vil det sige? Kender I ikke Snelandet? Har jeg aldrig været der? Det er rigtigt. Vi har aldrig været i Snelandet. Vi skulle tage og besøge det. Ja, vis os det, Bulli. Ja, okay. Kom så alle sammen. Vi skal ud og rejse. Bulli, tager os med til Snelandet. Bulli station. 1 minuts ophold. Så er vi der. Jeg stiger af. Også mig. Sådan, nu er I i Snelandet. Følg efter guiden. Vi skal først besøge Bulliernes landsby. Først udsigten over landsbyen. Et imponerende syn. Og nu skal vi hen og se skoven med de blå grantræer og deres nødder. Pas på! Jeg
Jeg glider! Åh! Ui, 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 ui! Ak, ak, ak! Hej, hvor det går! Var det at kælke? Ja. Et sø. Dykkerpoli. Et søskønt. Vent. Vent, dykkerpoli. Ser du, søen er frosset til. Sådan fungerer det også. De har virkelig nogle underlige måder at sejle på i det her land. Hey, stop. Lad lige være med det der. Hey. Sig mig, er det skøjteløb, du laver? Jo ser du, når man vil gå på isen, så er det bedre at have skøjter. Nej, nu har jeg da aldrig. Han havde ret. Ret? Hvem? Bully, du går virkelig på dine ketcher. Ja, jeg går da ikke ved siden af dem. Vent nu, når jeg viser dig, hvordan man skal bruge dem. Jeg synes nu, de fungerer bedst, når jeg har dem på fødderne. Kom så, venner. Nu skal vi besøge landsbyen. Nej tak, Bully. Det begynder at blive sent. Måske en anden gang. Nå, så farvel da. Den går også. Så vent da. Mega Bully. Vi går nu. Vi tager hjem. Men. Ja. Hver sin smag. Tænk sig, at snemændene også spiller tennis. Selvom Bully troede, at tennisketcherne skulle på fødderne. Ja, det er jo også rigtigt. At hvad man ikke har i hovedet, det... Nå, her, hør. Nu kan jeg høre. Det er rimposten, der nærmer sig. Han er altid præcis. Men hvad det skal posten jo også være, så... Det er ret nok et værre uvejr udenfor, men jeg kom til at tænke på det der berømte teaterstykke, der hedder at bære eller ikke bære. Det er spørgsmålet. Ja, jeg skal nok bære over med dig, for det, du ved, man bærer da med smil sin byrde hver eneste dag. Ja, dag ud og dag ind, i blæst og i vind, er posten på sit job, og han giver aldrig op. Rimede det? Ja, det gjorde det da. Der var der ind og vind og job og op. Nå ja, jeg ved ikke. Der kan man nogle gange stole på. Men med posten, der kan man stole på dig. Så er du der altid med mine tegninger. Og det er hver eneste dag. Ja, og hver eneste nat tager sælposten selv fat. Nej, min sæl. Også om natten. Jeg vidste jo godt, at ravne, at de arbejder om natten. Men sæler, det har jeg min sæl aldrig hørt. Jamen, det gør vi. Men ved du hvad, Trolderik? Her er i hvert fald dagens post. En hel sæk fuld tegninger, og alle sammen sendt til dig. Jeg stiller dem bare her, hvor jeg plejer, ikke? Jo, gør endelig det. Så går jeg i gang med dagens arbejde. Jeg kan næsten ikke vente med at se de flotte tegninger. Jeg skal have tømt sækkene, så alle tegningerne kommer ud, og jeg ser på dem alle sammen. Og så hænger jeg dem op på den tørre snor. Der skal de hænge, så alle kan se dem på tørre snoren, tørre snoren.